Casper Ruggaard, velkommen til Jutland Vikings TV. Tak. Esbjerg over til sejr. Det holdt hårdt. Fortæl lidt om kampen. Jamen, vi starter hårdt ud. Vi ved at det er et hold med kun 10 mand. Jeg har sat de første mål ind, og derfor så holder vi mildt okay nede. De får først scoret i anden periode, og desværre igen til 2-1. Vi formår at komme hårdt igen. Ja, vi kommer på 3-2. Og så på grund af en udvisning her de sidste 10 minutter, så kommer de på 3-3 og går i overtid. Du scorede det første mål. Fortæl lidt om målet. Jamen, Sebastian Frederiksborg, han står inde på paletten derinde, og vi har aftalen, han skal lægge tilbage til mig. Og han vinder den helt rent til mig. Jeg får skudt afsted, og han rammer målmanden på kravbenet. Så kommer en retur, og jeg opsnapper turen, og så ind. Den sidste kamp mod Esbjerg blev en meget fysisk kamp. Det virker også, som om de prøvede at komme lidt hårdere ud, end også at spille på fysikken. Synes du, det lykkedes for dem? Jamen, de vidste godt, at de havde 10 mand, så de skulle være gode i hjørnerne, de skulle vinde deres kampe. Vi vidste godt, at de ville komme hårdt ud fra start, men man kan ikke spille en hel kamp med 10 mand, så vi vidste godt, at tredje periode, den ville vi være klart fysisk stærkere og mere i overskud. Ruggaard, de næste hjemmekampe, det er i Aarhus mod henholdsvis Herlev Rungsted og Copenhagen. Det er det den 18. og den 19. Hvad skal vi forvente i de to kampe? Jamen, det bliver to hårde kampe. Altså, Herlev Rungsted, de har egentlig et okay hold. De har fået en masse nye spillere, blandt andet en af vores gamle spillere, Martin Mortensen. Og det bliver begge to nogle hårde kampe. Copenhagen kommer også ud med et stærkt hold og har god fart. Men vi kan godt spille op mod dem. Altså, det er ikke sådan, det bliver svært. Vi skal kæmpe os til sejr. Godt. Vi ser frem til næste to hjemmekampe, og tillykke med målet i dag. Tak skal du have.